Så Tintin, så er vi i Mexico igen. Byen ser jo helt anderledes ud. Ja, det ser helt anderledes ud. Og ifølge politichefen er vi på sporet af Rakamrådet. Nå, men hvad synes I så? Lad os gå. Her er så Mr. Brown. Åh, jeg kan ikke lide det her, det er så kedeligt. Og det her, det er så Mr. Brown. Åh, en lama. Jeg er ikke godt lide dyr. Jeg kan godt lide at gå hen til dem. Ej, lille lama. Og så skal vi lige tænke, åh, kaptajn, kom nu. Yes, søde lille lama. Søde lille lama. Du er så sød. Det er sådan, jeg lærer mig nogle gange. Men tag dig bare ikke af Tintin. Kom så, kaptajn. Åh, jeg hader det dyr. Jamen, kaptajn, kom du. Jamen, jeg gider ikke de dumme dyr i det her land. Der er en ø derude. Et skib. Det må så være en øde ø. Ja, ifølge min magt. Flot flag, ikke? Tintin. Jo, det er meget flot. Se lige der. En arm, Gringo. Og det var lige sit hjul. Og det er lige ham. Nu skal jeg få din æblekat. Kom så, Tintin. Kom så. Efter jeg Gringo. Gringo. Jeg vil føre jer til soltablet, og jeg vil holde fanget. Okay, kom bare. I må ikke sige det til nogen. Nå, hvorfor må vi ikke det? Det er en hemmelighed. Hør bare på mig. Nu skal I gå op ad den vej også. I er helt alene her. Beklager. Ja, vi er helt alene, vil jeg nu sige. Der er udvejen, Tintin. Jeg får hurtigt stands øjeblikkeligt i den vogn. Det er da hyggeligt, ikke, kaptajn? Ja, jeg gider ikke at køre det her uvejsomt landskab. Jamen, det er jo ikke uvejsomt. Vognen. Jeg venter at sige, at vi skal til afsted. De pongerne! Nej. De pongerne. Terry. Kaptajn Haddock. Vognen er væk. Nej, jeg tør ikke. Jeg tør ikke. Kom nu, kaptajn. For satan. Terry. Det var godt, Terry. Kom. Dygtig hund. Nej. Hvad skal vi gøre? Træk i håndtaget. Det var jeg. Pokkers os. En bror noget vand. Vi gør at springe ned, ikke, Terry?
Puh, er det jo godt, vi ikke var med ombord. Puh, Terry. Wow, wow. Godt, Terry. Så lad os se at komme afsted.